Hvis I ikke har lyst til at lytte på mig bare snakke lort sådan 2-3 minutter, så er det også helt fint. Gå over til det her tidspunkt af videoen, bare for at skip hen til det sjove. Endnu et år er gået, hold nu kæft, mand. Jeg har ikke noget planlagt, jeg snakker bare ud fra, hvad fanden jeg har lyst til at snakke om. Men tusind tak for i år. Hold da kæft, mand. 2025 har været et underligt år, hvis man kan sige det på den måde. Det har været anderledes, det har brugt nogle grænser i hvert fald. Det er der, hvor jeg har prøvet at være lidt mere consistent på YouTube. Det er ikke gået så godt, eller jo, det er det vel. En video næsten hver måned. Gik lidt galt her til sidst. Mest fordi jeg ikke havde internet, siden jeg flyttede. Og der er sket så mange ting i det liv her, det år her. Ja, jeg har ikke andet at sige, bare tak, det er helt vildt. Tusind tak til alle de folk, der har støttet mig igennem året. Tusind tak til de mennesker, der har været rundt om mig, til at hjælpe mig igennem, og alt muligt. Det har været fantastisk. Det har det virkelig. Men ikke også bare på Twitch, men her på, eller ikke kun her på YouTube hedder det. Også på min Twitch, det har været en vild og sjov rejse. Det er også det, I skal til at se her lige om lidt. Med alt muligt, der er sket, med uventede ting, med at jeg har været med til indsamlinger, jeg har været med til ditten og datten, og det har været super sjovt. Det har det virkelig. Så, og med det vil jeg gerne sige tusind tak. Jeg kan ikke sige endnu en tak. Det kan jeg ikke. Det er helt vildt. Så I også skal se i baggrunden, så er jeg flyttet. Det er ikke mit normale setup. Der er stadig ikke noget rod derhen. Det er fordi jeg ikke har magt at rode det op. Men alt det der, det er helt nyt. Jeg er ikke streamer for igen, jeg er ikke internet. Og det irriterer mig rigtig meget. 2026, det bliver et år, hvor jeg prøver endnu en gang at streame mere og mere. Prøver at komme ud lidt mere med at sige, her er jeg-agtig. Læg noget mere op på TikTok og læg noget mere ud på YouTube 100%. Jeg vil prøve med mit allerbedste. Men det kommer helt an på, hvor meget tid jeg kommer til at have på mine hænder. Jeg begynder nemlig jeg begynder på en uddannelse, eller videreuddannelse, her i februar måned næste år allerede. Så det bliver spændende. Så må vi se, hvor meget tid jeg har på mine hænder efterfølgende. Men ja, det skal ikke stoppe mig for, at jeg ikke kan streame 1 eller 2 gange om ugen. Men til sidst, så vil jeg endnu en gang sige tusind tak for den support, I har givet mig hen over det her år her. Og nyd jeg ved ikke, hvor mange minutters klip der er med mig, der laver alt muligt fucked inde på både YouTube og Twitch. Hvem kalder du for en klovn, hva'? Ah! Skal vi slås om det? Pølse, det skal jeg have i morgen. Men hvad? Wait. Lad mig tage ud something. Lige præcis! Nej! Oh shit! No. Det der. Ja! Den stopper lige der! Du er 12, mig 13 år. Jeg er lige blevet 20. Men hvad fanden? Kæft, en pøls. Det er pølsetime! Lotte? Ja, diller, eller hvad siger I? Ja, okay, fair. What the fuck? Fucking hell, what the fuck? Søndergaard. Den er navngivet efter sylte grøntsager også. Pikkelpuff. Næsten tæt på. Puffelpik. Nej. Jeg optager det om formiddagen, og så begynder jeg at redigere det sådan efterfølgende. Så jeg kan få det ud hurtigt som sextape. Det er med I mean, I wouldn't mind it. OnlyMesh, ja. Jeg startede min egen hjemmeside. Den hedder OnlyMesh. Hej Pernille, har vi det godt? Velkommen til. Hygger vi jer. Hvor mange gange døde du i Minecraft? Pernille, må jeg godt knælde Mads? Oh my fucking god. Hvad? Down we go.
tid til at prøve at ramme sig med et ræb på vejen ned. Godmorgen, gamers. Og der er kraftet med kage. Så er det der. Ja, der var også en flarie. Ja, så er det bare. Jeg står og spiser kage. Så tager man bare hele mit stykke. Jamen hvad fanden? Så tager man bare hele mit... Nå. Mom, help. Oh my fucking god. Lige akkurat plads, mand. Det er crazy nok, det der. Så jeg har fanget en jern. Jeg ser simpelthen. Nej! Eller din fucking chicken, mand. Ej, hvor er det fucking vildt, det der, mand. Unstable, ja, det bliver jeg kraftet med, efter jeg spiller det her. Do not fuck with me. Jeg gjorde intet der. Jeg gjorde intet. Lise. And that dick is real fat. I'm breaking a sweat while he's breaking my back. I taste so sweet, he's licking my crack. Take me down and suck me up. I can't stand when I'm away from you. I just want my face covered in your nut. Jeg ikke glemt, hvor fuck den der sang er. Jeg havde bare skyde, Stone Block. Hvad skal du bruge en Thunderstone Block til? Det kunne sgu da være fucking sejt at have i sit gym. Lige til dig, ja. Hold op. Hold nu kæft, mand. Fy for helvede. Er det ikke også lidt tørt lige der, var? Jo, der er rigtig tørt. Jeg får det fysisk dårligt. Hvis det bare var en ren roulade, så ville jeg nemt have kunne køre den igennem. Men det her, det er kraftigt med ulækkert. Du har ødelagt en god kage. Ja. Må man godt give op? Jamen, det gør jeg. Cool bil. Det var et godt slag. Ja, det var et rigtig godt slag. Jeg for helvede. Hvordan er det, man? Ad! Lotte! Lotte! Hallo! Kæft for en gyde nu! Au. Fuck, vi er godt ramt. Det er fandme godt ramt, det der. Det vil jeg sgu give dig, det... Det var en eksplosion. Meget har din lastbil egentlig taget skade. 10%. 2% din last. Fuck! Jeg har reddet den. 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 Den sprang bare, den der. Hold det kæft. Det er genstarten på min PC. Alt det 4. Hvad fuck skal du have prøvet? Hans mikrofon bare... Jeg har prøvet alle tricks i fucking bogen. 3, 2, 1. Kom nu! Let's go! Let's go! Jeg fik Mads lige min frisyr. Let's go. GG. Mads? Hvor fuck? Fuck dig! Nej, det er bare content.
fik mig dræbt via tissemand. Det kan... Jeg giver dig tissemand snart. Vi kører, okay, Nutella det er nødder. Og chokolade. Alt hvad der er smørbart, der skal ikke smør ned under. Færdig, slut. Syltetøj er okay. Nej! Smørbart er smørbart. Nu holder I. Jeg skal give dig smørbart. Jeg skal fandme give dig noget, du kan smøre på. Ej, hvor er jeg ringe. Ej, hvor er jeg dårlig. Jeg er sekundær den. Mads, herud. Jamen, vi er en goated duo. Det hele. Mads! Fuck, du er der! Fuck! Endelig går nogle steder. Nico! Ja? Du har hermed fået chancen for at samle os næste gang. Nå. Du kan godt tage lidt med. Se, han er rigtig mandemand. 3, 2, 1, nu. Sidst, det er godt fortalt. Jeg forstår. Gør det ikke. Gør det ikke. Gør det ikke. Du gør det ikke. Jeg er psykopat jo. Hvorfor løb? Nå. Okay. For satan. Jeg har den. Så. Jeg havde ikke forventet det der. Det er slemt, når Stine faktisk næsten er lige så høj som ham. Kan du ikke lige stille dig ved siden af den? Oh my... Den er ikke gået der til Oh my fucking god, Neller. Det er sød. Jeg kan sådan... minut, hvor der ikke er her, så skylder ham en kys. Skylder du ham et kys? Han skylder mig et kys. Det er jo en meget mærkelig måde at starte den her segment på. Jeg kan faktisk lige se... Jeg skal sidde og høre på det der resten af streamen. Sød kat. Og sød hund til katten. Rødstrode. Shit! Nej. Mads, what did you do? I'm good. Nogle gange, så er det meget fedt. Har du ikke en god sejlsang? Kalle har heltehår, han kilder pigerne svømmevadvåg. Skal du synge med, Mads? Jeg ved, du kender den. Jeg kan sgu ikke. Mads, vi har sunget den. Ja, det er så også, når du er fuld, vi har sunget den. Ja, hvad? Vi fandt hotellet. Vi har kun en dyne. Ja, det er så et andet problem. Vi har kun en dyne. En af os skal sove med et håndklæde. Eller også så må vi sove i ske. Der er simpelthen ikke andre muligheder. Og jeg vil gerne være stor ske. Vil du gerne være stor ske? Jeg vil gerne være stor ske. Ja, den der er den mest twink her, helt klart. Så jeg vil nok sige, det er nok dig, der er mere passende til at være stor ske. Det er jeg faktisk også ikke. Vi vil gerne kæmpe for her at få Skotland tilbage, ikke også jo op og kæmpe englænderne væk. Horizon, det var sådan, ja, der er flere inden jeg krasser af selv. Hvad sker der lige? Kan du se, hvad jeg mener? Den er godt sammen! Jeg ved ikke lige, hvorfor der var så glat lige der. Gør Simon den også? Altså, os alle sammen, vi var like... Space before I on the street. Fuck! Hvordan synes du selv, det gik, Simon? Ja, tak.
50 kroner. Jeg glæder mig til at se, hvor store de er. Det er en Sunday, Altså, hvis Mads. det er sådan en pisse is, ikke? Det er en Sunday, Mads. Fuck. Den er på størrelse med mig, så jo. Byen rød. Har du nogle vigtige ord? Pontius Pilatus. Vigtige ord for Sepp. Meget, meget vigtige ord. Ham, der har lavet en af mine mest sete clips på TikTok. Er det? Seriøst? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg synes godt, jeg har hørt dig have det. Halløj. Ja, det kan jeg. What? Nej, det er min! Lotte! Det er et svin! Oh my god! Lotte, jeg skal eddermame, Lotte, jeg skal satse lige fortælle dig, det kan jeg ikke. Jeg skal, Lotte, kom lige ned i min højde. Jeg skal kraftedeme fortælle dig, nu skal jeg satse lige. Nu skal jeg kraftedeme, nu skal du bare holde din folk, det er min. Jeg skal kraftedeme! Bremsniller. Eller man kan vel om at sige, en Charmander, der mister sin Mads? flamme, bliver jo bare til en Cubone. Næste gang det er, at jeg skal bremse hårdt, så giver du en advarsel på forhånd. Jeg havde ikke set dig holde den politissemand. Jeg skal give dig politissemand. En politissemand.